Ja. Er du træt nu? Ja. Skal du ind og sove? Nej. Vi skal ind og handle lidt. Kan I give hinanden et kys? I er så søde. Må du ikke kysse Amalie? Nå. Amalie, hun spørger, om du vil have et kys? Ej, Sofie, så kys dig Amalie. Hun elsker dig. Nu kommer hun, Amalie. Nå, det var sødt. Elsker I hinanden? Det er dejligt, mor født to børn, der er så glade for hinanden. Kan I kramme hinanden? Nå. Det er kærlighed, hva'? Er det søskende kærlighed? Ja. Ja. Kan vi tage ud og handle lidt i dag? Ja. Så der sker lidt? Ja. Det tror jeg også, vi skal. Ja. Så vil jeg handle lidt i dag. Nu er jeg også i gang med at pakke. Så nu skal der ske noget andet.